I den her sidste del af pindkasten, der vil jeg betragte regularitetsproblemet først, og det er givet en Turing-maskine. M er eller M så et regulært sprog. Og parametren i det her problem, det er jo M. Så sprogversionen af det her beslutningsproblem, det er sproget regularity M. Som er sproget af alle de maskinbeskrivelser M, hvor M er en Turing-maskine, og eller M er et regulært sprog. Og hvorfor er det her problem overhovedet interessant? Jo, det er interessant, fordi det er interessant af to årsager. Den første er, tænk hvis nu det her problem det var afgørbart, så kunne jeg jo, hver gang jeg kom med en Turing-maskine, kunne jeg finde ud af, om den rent faktisk genkendte regulære sprog, og hvis jeg fik at vide, ja, det gør den, så kunne jeg også prøve at se, om jeg kunne finde en elendig automat, som genkendte det samme sprog, så kunne jeg optimere min Turing-maskine til bare at være en automat. Det er også interessant af en anden årsag, fordi det her, det er i virkeligheden en skabelon, det har forfattet her, en skabelon for, hvordan man kan vise en hel masse resultater om Turing-maskiners sprog. Det viser sig, at alle interessante egenskaber ved Turing-maskiners sprog, de er uafgørbare, men det kommer vi tilbage til senere. Lad os først lige forvise sætningen om regular CM, og det er en trist sætning. Nemlig, at regular CM er uafgørbart. Beviset for det. Jamen, det er reduktion igen. Det er reduktion fra et problem, som vi allerede kender, og som vi ved er uafgørbart. Jeg vælger ATM igen. Og det vi gør, det er, at vi viser, hvordan vi ud fra en afgører, som vi tror på findes, en afgører for regular TM, den afgører kunne vi kalde stor R, kan lave en afgører for ATM. Og det er jo ikke så godt, fordi det ved vi, det ikke er så godt. Så hvis vi havde en afgører for regular CM, så kunne vi lave en afgører for ATM. Så den kan vi ikke lave, derfor kan en afgører for ATM, for regular CM ikke findes. Godt. Ideen i beviset, det er igen en oversættelse, vi viser, hvordan vi ud fra en M og W kan lave en beskrivelse af en ny maskine, en mærke, som opfylder at eller en mærke at regulært sprog, hvis og kun hvis M accepterer W. For at kunne gøre det, så er det en god idé at huske noget, som vi lærte i det forsømte forår i syntaks og semantik. Det var, at der findes sprog, der er regulære, sprog, der ikke er. Sproget A, I, det strenge på formen A, I, det B, I, det hvor I er større lige med 0. Det er kongeeksemplet på et sprog, der ikke er regulært. Et meget nemt eksempel på et sprog, der er regulært, det er sproget af alle strenge over et alfabet. Det er selvfølgelig regulært. Det kan genkendes af en automat, der accepterer enhver streng. Eller vi kan også nemt lave et regulært udtryk for det. Og det jeg vil gøre, det er, at vi vil lave en mærke, sådan at hvis M accepterer W, så er M mærke indrettet sådan, at eller M mærke med sigma stjerne, som er regulært, og hvis M ikke accepterer W, jamen så vil
eller et mærke. Hvad er det her sprog? AIDBID-0, som jo ikke er regulært. Og den mærke, den laver vi nu ud fra M&W. Her kommer den. M-mærke. Og vi husker, den må vi lave ud fra M og W, så når der dukker M og W op undervejs i M-mærke, så er det dem. M-mærke er en Turing-maskine. Turing-maskiner skal have et input. På input X, ja, hvad skal maskinen gøre der? Jo, så sætter den efter, om input er på formen A i det, B i det. Hvis X, den kan skrives som A i det, B i det, for et eller andet i større end 0, så accepterer vi, og så gør vi ikke mere. Ellers, hvis den ikke er på den form, så kører M på W, og svarer, hvad den svarer. Hvorfor er det en god maskine? Jo, fordi lad os se, hvis nu M accepterer W, jamen, så vil alle X'er blive accepteret i mærke. En mærke accepterer et hvert X. Det betyder så, at alle mærke er sigma stjerne, som er regulært. Hvis nu M ikke accepterer W, så vil intet jo blive accepteret hernede. Så der vil vi have, at M-mærke accepterer kun X'er på formen AIDBID. Og dermed kan vi se, at M-mærke opfylder det ønske, som vi havde her. Så vores afgører fra ATM, den er på input MW, den afgør for ATM, vi vil lave, så bygger vi den her M-mærke ud fra MW. Det vil lige se, hvordan man gør. Og så kører vi vores afgører R for regular til M med den her M-mærke som input. Og så svarer vi, hvad den svarer. Og fordi vi har bygget vores M-mærke sådan, at M-mærke genkender et regulært sprog, hvis og kun hvis M accepterer W, så kan vi oversætte R-svar og få et svar på, om M accepterer W. Men, så har vi forladt en afgørelse fra A til M, og det er jo ikke så godt, fordi sådan en ved, vi ikke kan findes modstrid. Det andet og sidste problem, jeg vil hive fat i denne del af pindkasten, det er ekvivalensproblemet. Givet to Turing-maskiner denne gang, M1 og M2, gælder det så, at de genkender det samme sprog. Det ville da faktisk være meget nyttigt at kunne finde ud af. Fordi hvis vi tænker på, at Turing-maskiner er tænkt på som algoritmer eller programmer, så ville det da være meget rart at kunne finde ud af, om to programmer opfører sig på samme måde. Det kunne være, at det ene program var en optimeret udgave, og det andet var den oprindelige udgave. Så ville det være rart at kunne finde ud af, om den optimering, vi troede, vi havde lavet, den faktisk var korrekt. Så det ville være rart at kunne tjekke, om to programmer har samme adfærd. Parametrene i det her beslutningsproblem, det er M1 og M2. Så det her, det kommer til at svare til sproget EQTM, som er sproget af alle de strenge, som er beskrivelser af to Turing-maskiner, M1 og M2. Således at M1 og M2 er Turing-maskiner, og L og M1 er lige med L. M2. Det viser sig så, det kan snart ikke være chokerende, at EQTM er uafgørbart.
Og bevise for det, ja, det er en reduktion. Det er en reduktion fra et problem, som vi allerede ved er uafgørbart. Og nej, det skal ikke være ATM den her gang. Den her gang skal det være ETM. Det skal ikke altid være ATM. Der er sådan en lille klub, der tror, at det skal være ATM. Det er det ikke nødvendigt, at det er. Her kan vi bruge ECM, og det vi gør, det er, at vi viser, at vi ud fra en afgører, det kunne vi kalde MEQ, for EQTM, kan lave en afgører for ETM. Og igen går det ud på at lave en trofast oversættelse. Vi viser, hvordan vi ud fra en M, en ETM-instans, kan lave beskrivelse af en M1 og en M2, sådan at eller M er Ø, hvis og kun hvis, eller M1 er lige med eller M2. Den her gang er det heldigvis lidt. Det her, det ligner altså det her ret meget, ikke? Tricket er bare, at vi vælger M1 til at være M, og så M2 er en maskine, der genkender det tomme sprog. Så M2, det skal være maskinen MØ, hvor at MØ, det er maskinen, der bare afviser alt. Så siger jeg bare på input X, afvis. Vi kender sikkert alle nogle mennesker, der opfører sig på den måde, men her er en Turing-maskine, der afviser alt. Så her er så en afgør for ETM, som vi så kunne lave på input X. Undskyld, på input M hedder det selvfølgelig. Det er lidt om morgenen. Vi kører vores afgører MEQ fra EQ til M med input M, MØ, og svaret er den svarer. Men så har vi fået lavet os en afgører for ETM, og det er jo ikke så godt, fordi vi ved, at sådan en kan ikke findes modstridende.